Hej Michael. Hej. Skal vi klar her i Bakkegården? Ja, til isfiskeri, ikke? Isfiskeri, ja. Lige op ad motorvej. Det går lige i mikrofonen. Jeg synes, alle de søger, jeg vælger det. Jeg er lige op ad motorvej. Det er så tydeligt, når det er frost, altså. Ja, jeg har min stang skubbet ind under isen, og vi skal have din skubbet ind under isen. Ja, du fisker fra toppen. Jeg fisker op fra ned, du fisker fra bunden og opad. Ja. Så jeg fisker en meter under isen. Og du fisker fra en halv meter over bunden, ikke? Ja, cirka. Cirka over en halv meter over bunden. Ja. Jeg var afsted med fedtet, det var da godt nok meget rigtigt. Har det løbt? Ja, og det hoppet over rørt hele tiden. Og... ja. Jeg har drejet en lille smule i hånden, ikke? Og så vil jeg bare dreje den rundt om, så når vi slap den derude, så er den slet ikke... Så rammer den lidt der. Ja, den plade der. Vi skulle valge is over til naboerne i stedet for. Det er også meget smart. Okay. Ej, det går ordentligt over. Sådan her. Er dybere det ikke? Nej, tykker. Nej. Jeg skal nok forarbejde mig igennem her, tror jeg. Bare lige i min lange underhylder, så... Så har jeg gravet en kanal hele vejen igennem isen, hele vejen ud til midten af søen, stort set. Min arme er ved at være færdig, jeg har økset hele vejen, men nu må vi se, om det betaler sig. Jeg kunne se guldøren svømme rundt hele op i overfladen ude midt i derude, så tror jeg, at Gud prøver at stille mig lidt i nogle vader, så se, om jeg kan være heldig. Jeg kan sidde på isen derude, det er det gode af det, og så sidde og kaste lidt, slappe af, se om det giver noget. Så kører vi. Ja, jeg prøver. Jeg skal lige have lige nu. Ja. Så min kære steel trout. Light bombarderstang. Så lykkes det alligevel. En meget, meget doven guldøjet. Jeg tror, den har været på. Så lykkes det alligevel. En ordentlig basse her. Prøv at se, hvor fed den er. Wow, hva? Det kan ikke høre. Det er lidt gul. Ja, det er gul. Det er sådan, man laver guldøjet, Mark. Og så sådan en kat. Over, kan du få den helt over til at røre eller en punkt over? Jeg ved ikke, hvor dybt det er der. Jeg tror, du skal helt længere over til den blå bænk. Se, Michael, han har den almindelige steel trout, som er en af mine favoritstænger til vinterfiskeri. Hvor den skiller sig ud fra steel trouten af lighten bombarderstangen. Ja, den her, den har en udskiftelig top her i glasfiber. Og den virker som indikator, når fisken den bider, så giver den de her små bitte nøk i spidsen. Og det skal man som fisker så opfange, og så være klar til at give tilslag. Og den fås i alle mulige længder fra 2,40 m og så op til 3,60 m. Dejlig robust stang, gode store øjer, så når det fryser om vinteren. Så Michael, han lige vise en af hans foretrukne form, hvor han kan få det rigtigt til at sno. Først laver vi en kugle her. Så tager vi kuglen og ruller den her mellem hænderne. Så vi får sådan en
en pølse her. Ja, det vil godt se. Så trykker vi den flad. Så den bliver sådan nogenlunde flad hele vejen ned her. Og så tager vi og drejer den her. Ja, snor den som sådan en skrue. Når vi så har den som skruen her. Når den så kører igennem vandet, så drejer den rundt. Og laver vibrationer. I to farver kunne den se i to farver, ja. Det kunne være rigtig fint. Ja, to farver, wow, det kunne se længere. Men når vi har den sådan her, så roterer den også automatisk i vandet. Ej, den ser gik. Jeg må give en stor fisk sådan en der. Det gør den også. Det er en god størrelse, ikke? Ja. Husk, du sender over på pund, så det lige ser ud efter noget. Hvorfor sin tæm så hele tiden? Det gør de. 2,2. Vi fik rejde. Det kan du bruge. Nej, hvis du lige har dem. Ja. Ja, perfekt. Men det er fisk. Ja, ja, klik mundt. Tak skal du have. Hvor meget er den? Hvad har vi der? Det er nominenten, der er 1000 kroner. Og det var dem med mærke i. Nå, der er mærke i nogle af dem også. Ja, 1000 kroner. Hold da kæft, mand. Hold da, har du ikke flere af de mærke liggende? Ja, meget godt, blæk. Kan du få det gilde bøde? 2,155. Nå, 1000 kroner, fordi den havde sådan en lille gul snit der. Jeg troede bare, det var syg. Det lige sådan en ile eller noget andet. Nej, ja, men så er min mindst til nu jo. Nej. Så skulle vi være gået dernede alligevel. Hva? Ja. Nej, vi mangler lige op, ved du. Vi går med det. Hvad er det? Det er bare to. Det er hjemme igen på mor. Skønt igen. Der er ikke nogen, der har fanget to. Jo, her. Har Jørg to? Ja. Så er det i hvert fald en anden plads, det. Så er det, vi skal meget, meget. Ja. Åh, for helvede. Jeg troede faktisk bare, at man fangede noget, så var man sikkert vinder i dag. Men det er alligevel nogen, der kom lidt ind her der. Der er 1,840. Ja. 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 2,470. Jeppe. Hvad står der lige? Nej, det kan ikke lade sig være. Har vi flere? På den største 3,2. Det er selv lige så, vi går. Nej, du er ikke. Brian, kom med ind, så må du se, nu har jeg været forklaret, at kone var ude af fisk hele dagen. Hun tror, der var til sådan noget time, sagde sig. Det er jo særligt, man tror, hun gør. Ja, fandme ikke. Den er ikke god, den der. Niksen. Mm. Det har hun faktisk godt troet med, at hun var godt snart til at se nogle beviser. Ja, du fisket. Jeps. Ja. Jeg kan forstå. Ja, ja. Det er helt... Der var en tung, så den er... 3,2? Det er en russer med 3,22. Sådan! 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 Der er en fandme tilbage, hva? Sådan! Jeg vil bare give ham et stykke papir, for jeg kan se, hvor han ferier. Jamen, skal vi... Hold op! Åh ja, det er automatisk diskuteret. Jamen, første præmie i dag på vores lidt svære pastakop, det blev André med en fisk på 3,22. Der var lige et kort der. Værsgo. Tillykke. Tak skal du have. Og så er der rent faktisk 20 glas bagved efter eget vand inde på hylden. Først i glaset og bagved, der skulle være hylden. Yes. Ja, det er ikke helt. Og der er stenglas. Så er det ikke helt. Anden brev med en fisk. Hvem var det? Det er Jørg. Med to stykker. Super. Tak skal du have. Og det bliver 8 glas kogebæt også. Frit vand ind på hylderne. Så skal vi have det mindste. Det er dig, Jesper. Nej, det er 1,18. 1,805, det er.
Og så vil jeg godt have lov at sige tak for, at I mødte op til de her svære betingelser. Det er dejligt, ved. Så laver vi noget igen her den anden. Så starter vi med nytårskonkurrence, skal vi ikke kalde det? Jo. Er det noget med skøjter at gøre så? Nej, det går ud og fjerner nu. Nu gider vi ikke mere. Nu er min knæ øl, og nu tager jeg det sidste. Tak for i dag. Og rigtig godt nytår.